Koppel. Thomas har lige et par ord på hjertet. Jeg skal bare helt meget kort skal jeg sige, at jeg har en hel masse, en hel strøm af kærlige hilsner og kys fra mig selv og fra Anisette, som desværre er 9.980 km væk og laver noget dejlig musik. Heldigvis kommer hun snart hjem igen. Jeg vil gerne lige benytte lejligheden til at sige til Christiania tak for 1.000 utrolige oplevelser i 25 år. De sidder herinde, ikke bare som minder, men som en eksplosion i sort og gråt og 1.000 farver, som den store bys bankende hjerte, som alle jeres glade ansigter, som alle børnenes ansigter, som en smerte, som en glæde, som en rastløs ild, som altid længes. Tak Christiania, og tillykke, og vi passer altid på flammen. Tak. Thomas, sørg for Christiania. Thank you.
Og fortsat en rigtig god demonstrationsdag og lad den blive